Vi bliver lige taget herud af madfællesskaberne for at vise os rundt i København og vise os deres skole og hvad de laver her. Jamen, vi har jo været med i projektet sammen med madfællesskaberne, hvor vi har været i Vejle i 3 uger og arbejdet sammen med produktionsskolen Dateriet og den kombinerede ungdomsuddannelse KU, der er tilknyttet derovre. Det var faktisk rigtig sjovt. De havde mange sjove aktiviteter til os og alt muligt. Vi havde i hvert fald planlagt det hele. Der var faktisk noget at lave hele tiden. Masser af god mad, sund mad, nyt mad. Og vi har sammen med eleverne skabt et projekt, hvor vi skulle lave en julefrokost for en masse frivillige i Kirkens Kors her. Hvor det var eleverne, der ligesom skulle stå for at være værter for den her julefrokost. Og de er så herovre hos os her i dag som en afslutning på projektet. Vi er virkelig glade for at se dem igen. Det har været så fedt at se, at alle de kræfter, vi har brugt på relationsdannelse og sådan noget, har båret frugt, og de har lyst til at se os igen. Så nu skal vi have en hyggelig dag herovre i København, hvor at vi får lov til at vise dem lidt rundt, og vi skal have noget god mad igen. Så det er så fint.